I dag skal vi sælge Drengenes Syd, der ligger ved Strandevej. Og det er min au pair, Jens. Jens, åbn døren. Hej. Er I klar til at få stiv pik? Nå. Det er kvalitet. Er der ikke lidt lavt til loftet her? Det er lige meget, det her er jo bare. Okay. Men de ved ikke, hvad er det til det? Hvad er det til for? Det er fordi, de skjuler, hvad man kan efterlade sådan. Nå. Så, hvad er det derinde? Det er lige meget. Det er her, hvor drengene hygger sig. Der er sgu ikke meget plads herinde. Det er så lige nok plads til en au pair. Godt. Er I bøs? Ja. Gør vi da. Hvad, skal vi ikke se værelserne? Ja, Ja, soveværelsen. Hvordan er madrasserne derinde? Altså, de er gode til et knæbinde. Ja, hvad er fjederne? En skat, prøv lige at ligge der. Kan du Det er lige jo lige sprøjt. hvad er fjerde til derovre? Jo. Ja. Ja, men ligger godt dem her. Ja. Så kan vi også få en masse gæster og hygge os, skat. Ja, så kan vi hoppe i sengen. Det var virkelig bøset. Det ser rigtig fint ud. Ja, det gør sgu. Det køber vi lige. 13. Ej, det er 13. 12,5. 12,5. Super. Vi køber Godt, det. Tak for afstanden. Kunne I mærke de der to pikke, der bankede imod hinanden?